Velkommen til Beatties store perleunivers. Her kan du lave tusindvis af motiver, give en helt egen perlemønstre og lave fotos om til de flotteste perlemotiver. Fjern beskyttelsespapiret. Download Beattie-appen. Den er gratis og følger med alle vores produkter. Her finder du tusindvis af perlemotiver og hundredvis, som er gratis. Et perleunivers, der kun bliver større og større, måned for måned. Vælg dit yndlingsmotiv. Og du får nu vist, hvor mange perleplader, farver og perler, du skal bruge. Du opdager hurtigt, at Beatties perleplader ikke er som andre. De har unik gennemlysningseffekt, og er designet, så perlerne sidder ekstra godt fast i perlelejen. Klik nemt perlepladerne sammen. Placer dem oven på din tablet eller smartphone. De er skridsikre og ridser ikke. Vores ikonsystem viser dig nu, hvilken farve du skal bruge. Perlepladens pigge lyser op der, hvor du skal lægge dine perler. Alle Beatties perlemotiver kan lægges med de 36 perlefarver, der er i sættet. Vent næste farve, og find nu den rigtige perlefarve i dine 2 perleæsker. Læg nu perlerne farve for farve. Du bliver nu guidet igennem hele læggeprocessen. Stryg dit perlemotiv. Du løsner nemt dit motiv med Beatties perleskraber. Og nu er det bare at vise dit nye, seje perlemotiv frem. Få dit Beattie-sæt allerede i dag på beaget.fun og få mange timers kreativ fordybelse og leg.